Hold nu op, du lagde dem ned. Det var da fantastisk. Jeg har fundet Torben Christ, der lige er gået af scenen. Velkommen til. Jo tak, jo tak. Var det hårdt? Du ser sådan opkomt ud. Nå, jamen altså, det er jo hårdt at hisse op og være rasende og være sjov på scenen, men det er da hårdt, hvis folk ikke er glade. Og det var de, så det var fedt. Nu skal vi jo ikke dele karakter ud, men jeg vil sige, det var der indtil videre høstede flest klapsalver. De var jo helt vilde med dig. Hvad er det ved din stil, der er så anderledes end mange andre komikere, synes du selv? Det jeg gør, når jeg skriver mine jokes, der jeg starter med at finde ud af, hvad jeg er sur over, og så gør jeg det sjovt. Jeg tror mange andre tænker, det der det er sjovt, hvordan kan jeg gøre det sjovere? Mine ting er grundlæggende ikke sjove, og ofte er folk faktisk uenige med dem fra starten af. Sådan noget som, jeg havde en lang joke om dyreseks. Den er jo kun skrevet, fordi jeg ved, at ifølge meningsmålingen går 90% af befolkningen ind for et forbud mod dyreseks. For bare tænker, jeg har ikke lige tænkt jer om, nu skal jeg lige pille det fra hinanden. Det var fedt, at man så kunne få en hel telt til bare at sidde og klappe og sige, det er faktisk rigtig nok, det er lidt dumt det forbud alligevel, ikke? Det er jo mega fedt. Men er det også en del af disciplinen i din optik, at man skal være sådan lidt samfundsrevsende og kritisk og sådan tage stilling til, hvad der foregår, og ikke bare altså, tage de nemme sjovheder? Jeg synes ikke, man skal gøre noget som helst. Man skal bare gøre det, der virker for en. Og det, der virker for mig, altså det er jo ikke en plan. Jeg plejer at sige, you can't argue with salt. Hvis der er en, der bare får dem til at skrige og grine af, han snubler på scenen og lander en kage, så er det også fint med mig. Altså. Jeg hørte rygten, jeg ved ikke, om det passer. Og det er, at du har et kæmpe, kæmpe repertoire. Når du så ind på scenen, så læser du publikum, og så ser du, hvad passer lige til dag. Er det rigtigt? Jeg forsøger at skyde mig ind på det. Det er rigtigt. Sådan var nu i dag, så lagde jeg ud med den dyreseks-joke. Jeg tænkte, nå okay, det er de sgu meget godt på. Ved du hvad, så kommer de også til at elske det der med nøgenhedsforskrækkelse og sådan noget. Så kører vi den retning ud af, ikke? Det er ret hårdt at starte med dyreseks-joken. Ja, det var benhårdt. Det var et sats, ikke? Så må man så tænke, at det var også fordi, de var så glade for den første joke, der var det der smiley-ordning noget. Og man tænkte, okay, de er så overgivet nu, at det kan faktisk ikke gå galt med dyreseks. Og hvis de så har købt den, og selv hvis det gik lidt galt med den, så kunne jeg sagtens nå at redde den op med noget andet, ikke? Der er noget, der hedder logik for burhøns, og så er der noget, der hedder jydelogik. Det er også titlen på dit nye one-man-show. Hvad går det ud på? Jamen, det går sgu ud på meget af det, vi lige har været vidne til her, at jeg tager de ting, der simpelthen ikke giver mening i samfundet, men som alle folk har vedtaget giver mening, og så bælger det fra hinanden, og så griner vi alle sammen af, at jeg var lidt klogere end alle andre. Og jeg ved, du har det der one-man-show, der også snart kommer på TV, men hvad vil ikke ellers i fremtiden for Torben Chris? Jeg vil ikke være afvisende over for, at mig og Thomas Hartmann vi måske kan vride en Men's Room 3 ud af projektet og gøre lidt grin med kvinderne. Så. Er det sådan, så det lige fra man nyder, vi breaker her? Jeg vil sgu ikke lægge hovedet på bloggen, men jeg vil bestemt heller ikke afvise, at det måske kommer. Så. Jeg vil bare sige, at vi håber på det. Og så du har været fantastisk på scenen. Mange tak for det. Tak for det. Og vi håber, vi ser jer en anden gang her på Sydfyn.